Næstved banker HK med 3-0. En god generalprøve på det her kan blive et fantastisk forår. Jeg synes, vi har holdet og spillerne og hele setupet omkring det til at rykke op, så jeg tror super meget på, at vi rykker op. Og nu har vi prøvet 2 år nu, eller gerne var 3 år for at rykke op, så det ville være en rigtig stor skuffelse, at vi rykker op. Alle 4 anden divisionshold her fra regionen tager hul på forårssæsonen næste weekend, og det går, det kan vi selvfølgelig se i Søndagssporten. Så rejser vi videre til en historie om en dreng, der virkelig har fart på. 11-årig Mikkel Højgaard Petersen. Hans søster skrev til vores Kender du en-redaktion. Hun skrev blandt andet: han træner for at blive Danmarks bedste go-kart-kører. Vores reporter Katja Højbjerg tog ud for at møde drengen, der drømmer om at gå i Kevin Magnusens fodspor. Kom med en god Som de fleste andre på 11 år, er Mikkel Højgaard Petersen vild med at sætte sig bag rattet. Det var rigtig fedt. Hjemme på værelset Prøv at høre det. i Stensved. Hans storesøster på 14 har for længst indset, at hun får baghjul. Han kører stærkt, og han kan lidt snikke den ikke med dreje. Det flyver. Han er ret god. Og hans mor forstår heller ikke helt det der med PlayStation-spil. Jeg kan så ikke få det ved med alt det der. For hvorfor spille det, Ja. når man faktisk kan gøre det hele i virkeligheden? Der er 7 år til Mikkel Højgaard Petersen kan få sit kørekort, men han er allerede mere sikker ved rettet end de fleste. Jeg synes, han havner til det. Altså, det synes jeg er virkelig. 6 dage om ugen sætter han foden på speederen for at træne det, han er allerbedst til, nemlig go-kart. I dag kører han i København, og han er vild med at drømme rundt på banen. Det er nok bare farten, og så lugten af benzin. Mikkel kører